Velkommen til den digitale platform Oldtidsfund i Norden. Klik dig ind og gå på opdagelse. Solvognen er et af Danmarks allerfineste oldtidsfund. Den blev fundet i 1902 af bonden Frederik Willumsen, da han pløjede sin mark i Trondholm Mose i Nordvestjylland. Frederik tog fundet med hjem og lod sin lille søn lege med hesten, fordi han troede, at den bare var et stykke rustet plads. Men det viste sig, at solvognen blev skabt i den ældre bronzealder for mere end 3.000 år siden. På den tid troede man, at jorden var flad, og at solen blev trukket hen over himlen med sine hjælpere, hvoraf en af dem var hesten. Bronzestøberen er i gang med at lave hesten til solvognen. Bronzen skal være meget varm, før den bliver flydende, så støberen har sin lærling til at hjælpe med blæsebælgen. Den flydende bronze hældes forsigtigt ned i støbeformen. Formen kan kun bruges én gang, så vi må håbe, at hesten bliver perfekt. Den varme bronze er nu kølet til en fast form, så nu kan bronzestøberen banke figuren fri af lerform. Og heldigvis er den blevet helt perfekt. I aften er det solhverv. Hele landsbyen er samlet ved mosen. Det er i aften, at solvognen skal ofres til guderne. Høvdingen anråber guderne og lægger højtideligt solvognen ned i det mørke vand. Nu håber landsbyboerne, at guderne vil være tilfredse med offret, og at de vil være milde og gode, så kornet vil vokse, dyrene trives, og alt vil lykkes.